Ja, jeg vil prøve at give et eksempel på, hvordan man kan ved at lave forskellige omskrivninger af en funktion kan bruge nogle differentiationsregler til at få fundet f-mærke. Så jeg vil starte med at skrive min funktion her om, og jeg vil bruge reglen for produkt af brøker til lige at skrive den som en femtedel gange 1 divideret med x i tredje. Så kan du se 5 gange x i tredje, det er de to nævnergange sammen, det svarer til nævneren herover, og 1 gange 1, det svarer til tælleren der. Så det var brøkregel, og så vil jeg lige lave en omskrivning mere. Jeg lader en femtedel blive stående som en femtedel, og det ganger jeg så med, og så er 1 divideret med x i tredje laver jeg om til x i minus tredje. Så er jeg klar, fordi den funktion jeg har stående her, det er jo af typen x i a det, og dem ved jeg jo hvordan jeg differentierer. Der smider jeg a ned foran, og så ganger jeg til x i a minus 1. Så lad os prøve at se, hvad der kommer til at ske. F-mærke af x, den får vi så ud. Og jeg tager altså herhen. Der står så en femtedel, det er bare en konstant, der er ganget på. Så den skal jeg bare beholde som en konstant ganget på. Og så skal jeg så hen og have fat i de minus 3 ned. Så lad os skrive dem på minus 3. Jeg sætter lige en parentes, som man som regel gør. Og så er x i minus 3 minus 1. Sådan, så er mellemregningen skrevet op. Så kan jeg jo begynde at reducere lidt på det. Jeg kan sige, at de minus 3 ganger er op til et tal der. Så får jeg jo minus 3 femtedele. Og det ganger jeg så med x i minus 4. Og når 3, minus 3 minus 1. Og den der, så kan jeg så lave om. Jeg beholder lige de minus 3 femtedele her. Og så kan jeg lave x i minus 4 om til det 1 divideret med x i 4. Og det bliver så lige med, så ganger jeg brøken, så minus 3 gange 1, det er minus 3, divideret med 5 gange x i 4. Så har jeg sådan set resultatet. Og så, ja, nogen kunne så finde på at sige, at vi kan også sætte minus det ned foran brøken, og så have den som minus 3, divideret med, det er ikke så køn den streg der, eller lave den som ret linje, sådan der. Og så divideret med 5 x i 4. Så har jeg fået differentieret min funktion. Og det er så ved at bruge reglen for, altså få det skrevet om til en potensfunktion her, og så gange noget konstantværk på. Så kan jeg bruge potensfunktionsreglen. For nu at vise også andre regneregler i aktivitet, så vil jeg prøve at differentiere den samme funktion. Så jeg tager den lige, det skulle jeg ikke have et mærke der, fordi nu starter vi lige forfra. Det er f af x, altså den funktion, der hedder 1 divideret med 5 x i tredje. Nu vil jeg prøve at differentiere den ved hjælp af brøkregnereglen. Hvordan kommer det så til at se ud? F af. Ja, brøkregnereglen den kræver jo i hvert fald, at vi har en lang brøkstreg. Fordi ifølge brøkregnereglen, så skal jeg sige tælleren differentieret, divideret med nævneren udifferentieret, og så minus tælleren udifferentieret gange nævneren differentieret, og så det hele divideret med nævneren i anden. Hvordan ser det ud, når vi kører den af på den der funktion? Ja, tælleren den hedder jo 1, og den skal jeg differentiere. Den skal jeg gange med nævneren udifferentieret. Det bliver 5x i tredje, bare skrevet op. Derfra skal jeg trække tælleren, et tal der, gange nævneren differentieret. Sådan der. Og så skal jeg hernede, der skal jeg så sige nævneren, den skal så sættes i anden. Sådan der. Og hvad bliver det så til? Ja, vi kan jo starte med en lang brøkstreg. Lad os se, om det kan være her. Og 1, det er en konstant differentieret, det giver jo 0. Så der kommer jo til at stå 0, og det er lige før man næsten ikke gider at skrive de 5x i tredje, fordi de bliver jo alligevel slagtet af 0. Men lad os nu bare skrive det, og så minus, og herhen et tal bliver stående, og 5-tal det er en konstant, den bliver også stående, og så er der x i tredje, jeg skal differentiere, så det bliver altså 1 gange 5, der bliver stående, gange, og så kommer 3-tallet ned, og så bliver det x i 3 minus 1, det bliver så x i anden, der kommer til at stå herhen. Og hernede, der har jeg jo så et gangestykke, som skal sættes i anden, og det gør man jo ved at sætte hver faktor i anden, så der kommer til at stå 5 i anden, gange x i tredje
i anden. Og hvad bliver det så, når man så kører den igen? Ja, den del derhen, det gik jo hen og gav 0, så der bliver ikke andet tilbage heroppe end minus 1 gange 5 gange 3, det er 15. Og det er så x i anden. Og så får vi lige en brøkstreg af en passende længde. Og så kommer der til at stå 5 i anden, det er 25. Og det skal så ganges med x i tredje i anden. Jamen, der når jeg opløfter en potens i ny eksponent, så bliver det jo 3 gange 2, der skal stå deroppe, så det bliver x i sjette. Og der er det jo så lige at kigge lidt på den. Der kan jeg jo se, at 15 og 25, der går 5 op, så den kan forkortes væk. Så bliver det 3 derop, og der bliver 5 dernede. Og jeg kan også få forkortet mine x i anden her. De kan gå ud, så de spiser de to af x'erne hernede, så det bliver, så der kun bliver x i fjerde tilbage hernede, så jeg får alt i alt mit slutresultat til at blive minus 3 divideret med, og det bliver jo så 5 gange x i fjerde, der kommer til at stå til sidst. Og så sætter vi lige 2 streger under der, og så har vi fået den differentieret ved hjælp af brøkreglen. Og ja, til alt held, så giver det jo samme resultat i de begge to. Og det er jo så om minus, det står foran eller op i tælleren, eller for den sags skyld ned i nævnen. Det er jo hip som hap. Men en lille demo af, hvordan en funktion kan differentieres på flere måder, så kan du jo selv vurdere, når du sammenligner de to udregninger, om du vil foretrække den her udregning herop, hvor prisen jo er, at du lige skal lave den her lille omskrivning af funktionen, inden du går i gang, eller du hellere vil gå i gang med funktionen, som står uden at skrive om på den, og så til gengæld fyre brøkregnereglen af. Der kan du selv vurdere, hvad du synes, du vil foretrække i længden.